Vi er fra Nakskov. Kom lidt derfra. Ja, vi er på besøg her i Vejle. Jeg har jo en fantastisk udsigt. Kan se alle jer heroppe af stenene og klitten. Dejligt med sådan en aften, vi kan være så mange. Og vi har musik på i aften til indledning og afslutning. Martine, hun vil spille lidt på sin trompet. Nu her til indledning, og så igen til afslutning. Og nu giver vi Martine tonen. Og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Du som har tændt millioner af stjerner, mørket i verden vil du byde trods. Du er vor far, den der vogter og værner, lys i det mørke, som kommer fra os. Tak til Martine. Skal vi ikke klappe for hende?